Jeg er sikker på, at mange af jer, ligesom jeg, har glædet sig over spændende artikler om emner, der ligesom kører parallelt med det, vi skal høre om i aften med Claes Bang. Og så er det jo selvfølgelig en ekstra stor glæde, at vi så har Claes Bang til at virkelig vise, hvad der også kan svares på bagefter forskere med spørgsmål. Tak for det. Ja, selve foredraget, det tager ikke så frygtelig lang tid, og så kan vi måske komme til spørgsmålene bagefter. Jeg vil gerne først af alt sige tak for indbydelsen til at komme her og sige noget. Jeg må indrømme, at da jeg fik indbydelsen, nu ligger det snart nogle måneder tilbage, der var jeg spændt på, om jeg nu også kunne sige noget, som kunne interessere i denne kreds. Jeg var ikke helt sikker på, hvad man beskæftigede sig med. Men jeg må sige, at vi har talt lidt sammen, og jeg forstår, at det i hvert fald, at jeg kan i hvert fald beriges af den kreds, som jeg da håber, at de også kan få lidt ud af det, jeg siger. Jeg skal prøve at tale højt. Vender sig lykken fra dig, bliver du i støvet trådt, og bliver af fjender spottet, af venner selv forrådt. Du skal det lidet agte, når du dig selv ej sved. Vi sendes hid til arbejde, og ej til lyst og leg. Men hist hvor ånder svømme, på mælkevejens hav, hvor livets hvide svaner opstå af tid og grav. Der skal det åbenbares, hvad du har tænkt så tit, at den skal højst glædes, som allermest har lidt. Til smerten er kun vrangen af salighedens dragt. I dybet dunkle kilder spejler sig lysets pragt. Så skrev Carsten Hauch i 1861. Og jeg synes, det vers har en vis relation til det, vi skal tale om i aften, nemlig karmaloven, den gamle retfærdighedslov og evangeliet. Med H.P. Blavatsky, sindet lidt bitter, Anne Besant, der kom begrebet karma ind i europæisk åndsliv. Det blev betegnelsen for den skæbne, et menneske skaber sig selv gennem sine handlinger og gennem hele sin væremåde. Den tanke, der lå bag det dengang, var, at et menneskes handlinger, hans tanker og følelser former og præger sjælen i en mere eller mindre jordbunden eller mere åndelig retning, og dermed danner grundlaget for sjælens senere inkarnationer. Tankegangen er videreført af Rudolf Steiner og andre og optaget af åndsfilosofiske retninger i vores tid. Men det er klart, at indholdet af denne tankegang har været kendt i Europa længe før opkomsten af den teosofiske bevægelse slut i forrige århundrede. De gamle grækere opererede med forestillinger om hybris og om nemesis. Og det svarer i nogen grad til det, vi kan kalde karma og karmalov. Og i den nytestamentlige litteratur, der findes forestillingen om, at hvad et menneske sår, det skal der også høste. Og de ord, der tillægges Jesus af Nazaret, i de ord, der er en henvisning til en lignende tankegang, fra bjergprædiken hedder det, døm ikke, for at I ikke selv skal dømmes. Til den dom, I dømmer med, men den skal I selv dømmes. Og det mål, I måler med, men det skal I selv få tilmålt. Europæisk spiritisme havde før stiftelsen af Teosofisk Selskab i 1875 en udbygget lære om reinkarnation og karma, selvom man ikke udvidere brugte disse begreber. Man talte om genfødelse, og man talte om loven om årsag og virkning.
I Allan Kardecs værker, der findes en udbygget karmalære, som i modenhed og konsekvens næppe står tilbage for Rudolf Steiners betragtninger i hans forskellige hovedværker og i foredragsrækken Karmas erfaringsformer. Det var en foredragsserie, som han holdt i Hamburg i 1910. Læren om reinkarnation og karma har bredt sig i Europa, og vi kan sige, det er ved at være folkeeje. Den traditionelle kirkelærer, som går ud på, at der kun er et enkelt liv, og derefter en dom enten til evig salighed i himlen, eller til evig pine i helvede, den tro vækker mindre og mindre genklang hos tænkende mennesker i vore dage. Den synes i lige grad stødende for retfærdighedsfølelsen og krænkende for forestillingen om alt god, alt vis. Det er måske især kritikken af helvedesteologien, der har bragt karmatroen i forgrunden. Pastor Anton M. Jensen, kendt som Harboøre-præsten, han var præst i Folkekirken og virkede i Harboøre omkring århundredeskiftet. Han begyndte sit reformatoriske virke med en kritik af intermissionsprædiken om helvede. Og han endte med klart at udtale sin tro på reinkarnation og karma. Han betragtede denne dobbeltlære som nøglen til livsgådens løsning. Og siden da er det vist gået mange folkekirkekristne sådan, at de har fulgt det samme spor. Fra en rettroende kristendomsopfattelse, og det betyder, når jeg siger det på den måde, en tro på bekendelseskrifterne efter ordlyden, den augsburgske bekendelse, Luthers lille katekismus og de oldkirkelige symboler. De er gået fra en sådan opfattelse til en frisindet forståelse, der indbefatter tro på genfødelse og på læren om selv og høst. De er forblevet i folkekirken, de fleste af dem, og har åndeligt tilsluttet sig tankegangen, som de findes i teosofien, i antroposofien, martinuslærer, eller hvad man nu kan nævne. Et lille mindretal har sluttet sig til det frie kirkesamfund og til spiritistiske menigheder og har udtrådt af folkekirken. Men hvordan man end står i det teologiske spektrum, så er det nok klart, at de fleste mennesker her i Danmark, som tror på reinkarnation og på karma, de er forblevet kristne. Tro på reinkarnation og karma er ikke ensbetydende med en overgang til hinduistisk eller buddhistisk livsopfattelse. Den tale, der har været i den senere tid om en hinduisering af den danske befolkning, det er en talemåde, som jeg ikke tror dækker over nogen realitet. De fleste, der går ind på tanken om reinkarnation og karma, vil uden tøven sige, at de stadig tror på Jesus Kristus som verdensfrelser, og at de holder sig til hans tro på den ene og eneste Gud, Faderen i himlen. De deler ikke indiske forestillinger om, at sjælen engang skal opgå i verdenssjælen og ophøre at være til som personlig identitet. De tror, at sjælen er skabt i en slags åndelig barnetilstand, udgået fra Gud, og at den igennem inkarnationernes række skal udvikles og modnes og lutres til at indgå til livet hos Gud. Deres forestillingsverden er typisk kristelig, vestlig, et jeg-du-forhold mellem Gud og hans barn. Jesus ses som den ældre bror, der gennem arbejde og kamp er nået frem til Gudmenneskets stade. Den første fødte blandt mange brødre, som Paulus har et sted. Han ses som eksemplet, som vejlederen, som faderens udsending til en falden verden. Han ses ikke som den anden person i en treenig guddom. Reinkarnation og karma skal for mange mennesker erstatte den ubarmhjertige lærer
om det ene jordliv som en afgørende prøvetid, der enten resulterer i en ufortjent evig salighedstilstand, eller i en evig pine, hvis gru overstiger alle menneskelige forestillinger. En brændende svovsø, orme, der æder det brændende kød. En tilstand af lidelse ophængt mellem liv og død, uden afslutning, uden formidelse. Læren om reinkarnation skal læge det sår, som helvedes teologien har slået, og viden om Guds godhed og kærlighed i overensstemmelse med det billede, Jesus af Nazareth tegnede af den himmelske far. Den skal give mennesker det håb, at selvom alle veje synes spærrede, selvom en synder i den grad har forhærdet sig i ondskab og last, så helvedes evige pine synes den eneste udgang på hans levned, så har Gud dog veje og midler. Han søger og finder det mistede for, som Jesus siger det i en lignelse. Intet er ulægeligt for sin skaber, som sagde Origenes, en af de gamle kirkefædre. Læren om karma ses som det tugtemiddel, kan vi sige, faderen har for at få den vildfarende til at vende om og gå imod hjemmet. Den udsiger, at der for den ubarmhjertige, for den, som ikke har lært kærlighedens lov, kun er én vej at betale til sidste øre. I den kristne version af karma, der er karmatroen, troen på gengældelsen, ikke det sidste ord i forholdet mellem Gud og mennesker. Det er retfærdighedens strenge lov, men der findes en anden lov. Den gælder kun for det, som ikke er gået ind under nådens og barmhjertighedens og tilgivelsens lov. Den er gældsfængslet, som den ubarmhjertige tjener kastes i, når han nægter at vise barmhjertighed mod sin medtjener. Den er fængslet, hvor i den indsættes, som ikke har forliget sig med sin modpart, mens han var med ham på vejen, som Jesus siger det i bjergprædiken. Fængslet, hvorfra ingen slipper ud, før han har betalt til den sidste øre. Kærligheden derimod kan slette alt karmisk gæld og føre mennesket ind i en helt ny tilværelse, i barneretten og barnekårets tilværelse hos den evige Gud. Der er nogen, der mener, at læren om reinkarnation og karma kan bekræftes ved åndeligt klarsyn, som kan udvikles ved bestemte psykiske fremgangsmåder. Og de ser disse læresætninger om reinkarnation og karma som åndsvidenskabelige kendsgerninger, der ikke er genstand for tro, men for viden. Men man må nok sige, at de forskellige inkarnationsrækker, som er opgivet af forskellige mennesker, som hævdede, at de kunne bekræfte en sådan lære ved klarsyn, at de inkarnationsrækker ofte er indbyrdes modstridende. Det er kun vidende lidt om, at det hele ikke er så entydigt, som man straks skulle tro. Det er nok lidt mere ærligt at hævde, at læren om reinkarnation og karma, det er trosforestillinger, som skal forlige troen på Guds retfærdighed med tillid til hans visdom, kærlighed og magt. Den enkelte kan antage disse forestillinger, hvis han finder, at det kaster lys over spørgsmål, som før lå i det dunkle. Hvis han finder, at billedet af Gud som den kærlige far fremstår i større klarhed og enkelhed ved denne tro. Med de nøgler, som denne tro giver ham i hænde, kan den enkelte så gå til Bibelen og der finde antydninger, som synes at bekræfte troen for ham. Det hedder et sted i det gamle testamente hos profeten Jeremias. Herrens ord kom til mig således: Jeg dannede dig i moder, før jeg dannede dig i moders liv, kendte jeg dig. Det kunne pege hen på, at sjælen har eksisteret før fostertilstanden, før den begyndte at påtage sig kød i mors liv. Og vi finder i det nye testamente
et sted, hvor der det er efter forklarelsen på bjerget, hvor Jesus stiger ned sammen med disciplene, og der indleder de sig i en samtale, og Jesus svarede og sagde, Elias skal komme og genoprette alt, men jeg siger jer, Elias er allerede kommet, og de kendte ham ikke, men gjorde med ham, som de ville. Således skal også menneskesønnen lide ondt af dem. Der forstod disciplene, at det var om Johannes døberen, han havde tænkt til dem. Det er et sted i Nyt Testamentet, der ligesom røber en forestilling om, at Johannes døberen i en tidligere inkarnation havde været Elias, og nu var blevet legemligt gjort igen. Og vi har det i fortællingen fra Johannes evangeliet om den blindfødte, hvor disciplene spørger Jesus, Rabbi, hvem har syndet, han selv eller hans forældre, siden han er født blind? Hans forældre. Ja, det hænger nok sammen med den jødiske tro på, at fædrenes synder kunne nedarves på børnene 1. til 3. og 4. led. Men han selv, det måtte jo forudsætte, at han kunne begå synder, før han blev født. Og Jesus i rette sætter ikke det spørgsmål. Han siger ikke, at det kan jo ikke lade sig gøre. Og det kunne pege på, at der altså i Nyt Testamente er en slags svag eller vag hentydning til, at reinkarnation kan være en realitet. Karmaloven ses på denne måde som en tilværelsens grundlov. Alt synd og ondskab får sin retfærdige straf. Den enkelte må selv lide det, han har tilføjet andre. Han kan ikke fremture i synd, uden at måtte høste en forfærdelig blodrød høst derved. Ingen kan skubbe sin synd over på en anden og håbe på ved dennes lidelse selv at slippe for straf. Retfærdigheden kræver lige for lige. Den stedfortrædende forsonings hovedpude tages væk under synderen. Han ved, hvad der venter ham, hvis han ikke vender om. Karmaloven siger ham, at synd medfører lidelse enten i denne verden eller i den næste. Det eneste, der kan udslette karmas regnskab, er, at synderen i anger og omvendelse giver sig ind under Guds grænseløse barmhjertighed og kærlighed, og ved hans ånd lever i tro. Når synderen lægger sin sag i Guds hånd, så slettes alt syndegæld og straf. Så er han ikke længere en træl under denne verdens magter. Så er han ikke længere under loven som tugtemester, men under nåden som barn af huset. Så lever han af kærlighed og i kærlighed. Han frygter intet ondt. Den fuldkomne kærlighed har drevet frygten ud. Kærligheden er ikke købt ved Jesu blod, men den er bevidnet ved korset. Farens kærlighed fører synderen fra reinkarnationernes vandring fra død til død og ind til livet. Lovens magt er brudt, det anklagende skyldbrev er navlet til korset. Når synderen vender op og vandrer imod hjemmet, så løber faren ham i møde, som den fortabte søns far i Jesu lignelse. Han giver ham den bedste klædning på og erklærer, at sønnen, der var død, er blevet levende igen. Døden, fortabelsen, det er det at være borte fra Gud, at være i ulendighed i denne verden, eller i hvilken som helst anden verden. Livet, frelsen, det er at være hos Gud i tilgivelse og noget i denne verden, eller i hvilken som helst anden verden. Jesu gerning er at frelse syndere, at vække anger og kærlighed i hjerterne, at forsone menneskene med Gud. Men når en synder er vendt op, så er han også skyldig at vandre i Jesu fodspor, og lade det samme sind være i sig selv, som det var i ham, som det var i Jesus Kristus. Hele evangeliet kan i virkeligheden sammenfattes i ordene fra Johannes evangeliet, til således elskede Gud verden,
han gav sin søn den evige, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have det evige liv. Vender sig i løbet fra dig, bliver du i støvet trådt, og bliver af fjender spottet, af venner selv forrådt. Du skal det lidet agte, når du dig selv har et svæg. Vi sætter side til arbejde, og ej til lyst og leg. Men hist, hvor ånder svømme på mælkevejens hav, hvor livets hvide svaner opstå af tid og grav. Der skal det åbenbares, hvad du har tænkt så tit, at den skal højst glædes, som allermest har lidt. Til smerten er kun brangen af saligheden strakt. I dybest dunkle kilder spejler sig lysets pragt. Det må vi jo nok spørge om, fordi vi har jo ikke et stenografisk referat af alt, hvad han har sagt. Det kan jo nok være, at man på en eller anden måde har fortidet noget af det. Det behøver ikke være ham, der har fortidet det. Det kan være andre, der har skjult det. Og endelig sagde han også til disciplene, at jer det givet at kende Guds riges hemmeligheder, men de andre får det kun i lignelser. Så der kunne være tale om, at Jesus har haft en offentlig lære, som han forkyndte for alle og enhver, og en særlig lære, som han talte om til dem, som var nærmere knyttet til ham. Måske efter hvilket udviklingstrin de forskellige mennesker har stået på. Måske efter det trin har han kunne betro sig til. I disse koncilier, som der er, der udrydder man jo rup og stup alt, hvad der smager og knør af, at den gerne knuses. Ja. Den er jo blevet fuldstændig brændt og destrueret. Ja, det synes jeg nemlig også. Det er jo også et moment i svaret, at man kan sige, at det kan være forsvundet under jagten på kætteri sidenhen, at man har strøget ting. Men det bliver jo mere måske en formodning, fordi vi ikke helt klart kan pege på, at man har ikke fundet sådanne dokumenter. Og det kunne jo bare vidne om, hvor hyggeligt de har været for at få tilintetgjort alt det, der kunne pege på noget andet end den ortodokse kirke der. Tak, det er ligesom du fremstiller tanken, jeg ved det, det tror jeg, ikke forstår. Men jeg vil lige spørge dig, hvis man kommer ind under denne nåde og denne kærlighed, at man så næsten i hende, altså forløses for videre reinkarnationer, mener du det? Jeg tror ikke, du mener det, men... Ja, det skal du altså selv sige, hvad du mener. Ja. Jeg tror, det... Jeg kan sige det sådan, at jeg personligt har været igennem mange overvejelser om netop om disse spørgsmål. Om karmaloven gælder ubønhørligt indtil den enkelte er lutret og fuldkommen. Om det er sådan, at man, selvom man har fået tilgivelse for de synder, man har begået, og man så stadigvæk skal zone sin synd, til trods for, at man er under Guds tilgivelse. Og jeg må sige, jeg hører evangeliet sådan, at jeg tror, at det virkelig forkynder frihed helt igennem. Altså også for det, der står i bundløs gæld, i karmisk gæld, som ville kræve utallige inkarnationer. Jeg tror på, at der er et frikendelsens ord, som hvis vi griber det i tro, så er alt gæld slettet. Så er der ikke mere. Men det forudsætter sig til gengæld, at vi så lever i det sindelag, som tilgivelsen forudsætter. Og hvis vi som den gældbundne tjener, der fik strøget hele sin gæld, der var så stor, at han umuligt kunne betale den, og
kone og børn måtte i trællehuset, hvis det overhovedet skulle kunne inddrives det beløb. Der sagde tjenerens herre til ham, jeg stryger alt din gæld. Men da han gik ud, så mødte han en medtjener, der skyldte ham et lille beløb. Og så sagde han, betal hvad du skylder mig. Og så sagde han, jeg kan ikke have noget med mig. Og så siger han nej overhovedet ikke, og lod ham kaste i fængsel. Og så bliver han kaldt ind igen, og så bliver der sagt til ham, alt din gæld eftergav jeg dig. Og kunne du så ikke vise barmhjertighed mod dine medtjener? Og da han ikke gjorde det, så bliver han dømt til at betale alt, hvad han skyldte. Så sådan er det en af os, der slipper. Nej, hvis ikke vi har det sindelag, som forudsættes, så tror jeg, at vi hurtigt igen kommer ud i gælden og må betale videre på det. Men den dag, hvor hjertet virkelig smelter, og hvor vi uforbeholdt kaster os i vores himmelske fars arme, der tror jeg, at alt er løst. Nu kan jeg også møde mange mennesker. Hvor mange tror du, hvis det kan lade sig gøre for, altså nu tænker jeg mere nok ud på standen, at det ikke er det, at det også det egentlig gjorde, at det var en chance. Og det har også været skægt her. Og det, du er næsten inde på en, ved hjælp af denne forlysning, på en slags buddhisme, eller skal vi sige, sitpartilstand i dødbo, at man ligesom pludselig kan man komme over det lys, og det er der jo ingen, der har nogen som helst styrke til at udholde. Det er jo enormt kraft, vi er sådan nogle små svage spyrer. Men der mener du, at den kan skabe den enorme kraft, der skal stå for det lys, så er en menneske sig selv kan tåle at se ud døren. Der står i skriften, at ingen kan se Gud og leve. Nemlig. Han var absolut visseligt død. Det er meget spændende spørgsmål, og spørgsmål er, du har også gået uden om selve skepsis. Altså det, der ligger i hele filosofien, og også der er blevet inden for, særligt inden for katolicismen. Som ja. Vi egentlig inden for folkekirken også går vældig pænt til om. Ja, der ser jeg også i skærsildstanken, ser jeg også en slags middelalderlig karmatro på en måde, hvor der altså er tale om at betale på en gæld, som man har pådraget sig i jordlivet, at man der må betale i skærsild. Og i forstanden har vi stadig skærsild. I den astrale tilværelse på de lavere planer. Ja. Selve ordet karma. Lige vent 2 sekunder. Der var lige en, der vil sige noget hernede, så får du det. Ja, det er Danne. Fordi han har jo indstiftet nadveren også, og altså det øjeblik, man så går til alders, og man får nadveren, så står der også en fin, og så får vi tilbud på vores sønner. Og så behøver vi jo ikke at gå og være bange lige på vores kraft. Nej. Og så tror jeg sådan set ikke, at man snakker om det. Nej. Jeg vil savne min cigar, vældig. Jeg vil savne min viske. Jeg vil savne alle de herlige ting. Jeg må sige stille indtil klasse. Det var diskussion på far. Ja, men diskussionen er strengt taget også mest med jer to, for jeg fik jo at vide, at jeg gik udenom skærsist. Men altså det der at savne sin pige og sin cigar og sin whisky og alle de her til kostbilkort og alle dem, det ligger også i blodet. Det kan ikke pludselig være sådan. Det rykker, altså efterstander, så rykker det enormt. Og det er jo en af de der fornemmelser, hvordan man skal opfatte skærsildsmekanismer. Vi er bundet kolossalt til det her herlige stof, ikke sant? Det er helt det der ved at være varm og æde jord, som Blake også taler om. Det er ikke så dårligt. Men slippe helt fri, bare man ligesom tror på en eller anden, det kan man da også have den opfattelse. Det er bare det, der er forskellige synspunkter opfattelse.
jeg mener, altså, det øjeblik, at man er væk fra Gud, så er man i stedet. Det øjeblik, at man er der i, så er man ikke i stedet. Altså, skal jeg synes, det er simpelthen at være væk fra Gud. Og i det øjeblik, man lever og lærer Gud, så er man ikke i stedet. Det står jo påstand mod påstand, det der. Ja. Det må vi lige vende tilbage til senere. Vi må prøve at være på scenen. Der var et spørgsmål mere. Hvad forstår vi egentlig selv ord? Ja, vi har sagt, at altså selv ord karma, det ser man jo egentlig mest, når man læser de buddhistiske spørgsmål der hele. Og Buddha, han er jo egentlig også, som det er kærlighedens Gud. Det er jo det, buddhismen går meget op på. Så er en ting til, jeg vil lige spørge om, når vi er ved det. Hvad er sjælen? Altså, lægeren har gjort spændende kun skillet lægen af på alle mulige og umulige måder. Man kan være en lysstråle. Så må vi også kan finde, så må sjælen også have en vægt på en eller anden måde. En lysstråle med de midler, vi har, der kan man være i selve en lysstråle. Ja, det karma betyder vist egentlig et sanskritord, der betyder gerning eller sådan noget. Og det er det, at i buddhistisk tankegang, at man ved livsbegæret, der er man indfanget i denne verden og bundet til inkarnationernes hjul. Og først når man slipper af livsbegær, både kærlighed og had og frygt, så slipper man, ud af inkarnationernes kæde. Så går man til de her vaner, ikke? Jo, efter den tankegang. Vanen, det nu opfattes på den. Vi i den vestlige verden har jo ofte troet, at buddhisterne mente, at det var en tilintetgørelse. Men ja, det er nok et spørgsmål, hvordan det skal forstås, nirvana, om ikke det i buddhistisk tankegang er en særlighedsoplevelse forening med al tilværelsen på en eller anden måde. Så kunne man sådan set lige vende tilbage til det, at I havde diskussion om, hvor vi sagde, at døden var noget, man vidste lige godt igennem for at komme ind til lyset. Men det er jo så spørgsmålet, det er en ny fødsel, der jeg taler om her. Som ja. Egentlig også kan opleves bevidst, uden man behøver at forlade det. Altså en ny bevidsthedstilstand. Ja. Om sjælen og sjælens vægt, der har jeg ikke rigtig noget at sige. Ja, jeg tror ikke på, at ved jeg da ikke, men altså, jeg tror nu ikke på, at sjælen sådan kan vejes. Jeg tror det, at nu bruges ordene jo så løsligt i vores måde at tale på. Vi bruger sjæl og ånd som næsten det samme. Men jeg tror, det åndelige i os, det tror jeg slet ikke kan registreres i den fysiske verden og med fysisk verdens målestok, hverken med vægt eller noget som helst andet. Jeg tror, det er noget, der hører et helt andet plan, en helt anden dimension til. Skriften siger et sted, at ved døden, der bliver lægemet til støv igen, men ånden går til Gud som gav. Og jeg tror, der i os er hovedsageligt to principper, et åndeligt princip og et lægemet princip. At man så i nogle retninger taler om flere forskellige åndelige principper, det er så. Det tager vi også om helion, så det gør vi jo. Ja, ham tror jeg heller ikke kan vejes. Den danske, hvad er det for? Hvordan skal vi definere det så? Ja. Jeg har nogensinde følt konflikt som psykiater, men de tanker, der bliver udtrykt for her, så er det hverdag, hvor de uddeler psykobarmen. Nej, ikke det fjerneste. Det er det for dig. Jeg oplever det sådan, at mange psykiske sygdomme skyldes fejl i vores lægelige konstitution. Dopaminforstyrrelser og hvad ved jeg, andre forstyrrelser i neurotransmittersystemer og sådan noget. Og jeg opfatter det, det interfererer slet ikke med det. Altså jeg synes, det, hvis det skulle give konflikter, det samme som at man tror, at der var noget forkert i at sende bud efter en radiomekaniker, når radioen ikke gengav stationerne ordentligt. Det har ikke spor med hverken radiobølgerne eller udsendelsen fra København eller andre steder at gøre. Det er selve radioapparatet, der er nogle fejl i, som kan rettes. Og sådan oplever jeg en hel del
af de psykiske lidelser, det er fejl i vores centrale nervesystem og vores lægelige konstitution. Altså, ikke når du skulle rejse med en ordentlig kost, så... Jo, det tror jeg, det var klogt at gøre. Jo, der må man undersøge i det konkrete tilfælde, hvad man kan regne med, der er galt, og så prøve at få det rejse. Og det sætter man så ikke sådan nogle folk på diæt frem for at fylde dem med det skidt? Vel også fordi, der er jo meget uenighed om, hvilke diæter, der skal bruges til hvad. Den ene diætekspert vil påstå, at det hjælper på det, og den anden vil sige, at nej, det gør det overhovedet. Så der må man nok vente med kostens specielle indflydelse. Der er der nok meget viden, vi skal nå frem til viden, som vi slet ikke har endnu. Vi må jo også sige, at lægevidenskaben er ikke mere end få tusind år gammel, og hvorfor skulle vi her år 1982 har nået toppen af alt viden. Der er vel stadigvæk en lang udvikling foran os. Det kan være, at man om 100 år smilende ser tilbage og siger, jeg troede det virkelig sådan. Det er da helt fantastisk. Når vi nu er inde på det faglige værk, ja, så er jeg meget spændt på at spørge dig om og høre senere. Jeg glæder mig meget til at høre, hvordan du ligesom betragter Jung og hans psykologi sådan, at ja, den er kæmpestort, jeg kan stadig tage i. Hvad du egentlig, hvordan du betragter det i forhold til den måde, du tænker på. Hey, det skal være tid til at spekulere på et par. Ja, det kan jeg. Ja, jeg kan ikke godt delegere det, men det var nogen af jer dernede, der sagde. Ja. Nå, det var også noget med den sammenligning med radiomekanikere, som undrer mig lidt over. Fordi syge, du er selv inde på med sjæl, ånd, og det må også have noget med syge at gøre, når man taler om psykiatri, så forstår jeg ikke rigtig sammenlignet med mekanikere. Men du slet ikke, at der er nogen som helst sammenhæng, også den anden vej. Jo, ja, det, hvis jeg skal sige det, når jeg siger det groft, så siger jeg, at vi har et centralt nervesystem, der virker på bestemte måde. Der er nogle elektriske og nogle kemiske osv., ting, der indgår i det. Og hvis der er forstyrrelser i centrale nervesystem, hvis der sidder en hjernesvulst for eksempel, eller forstyrrelser i forskellige nervecentre osv., så får folk forskellige sygdomme, som vi kan se symptomerne på. Og der er det, jeg siger, hvis jeg skal skære det meget firkantet og mekanisk ud, så siger jeg, at forudsætningen for, at man som åndeligt væsen kan manifestere sig, det er, at det vehikel eller apparat, man har udtrykt sig igennem, også er i god stand og fungerer ordentligt. Og det betragter jeg som en del af mit virke, det er at bekæmpe de forstyrrelser, der kan være indtrådt i den lægelige organisme. Hvis nu for eksempel en mand har storhedsforestillinger og en række forskellige psykiatriske symptomer, som stammer fra følgerne af en syfilitisk infektion, han har haft, så anser jeg det for vigtigt at bekæmpe disse syfilisbiopater, som har givet ham denne sygdom. Og hvis man, når det er lykket, så viser det sig også, at han fungerer almindeligt bag. Det er der værste, hvor han kan. Det var et eksempel, ikke? Ved B-vitaminmangler kan man også finde forstyrrelser. Ved hjernetumorer kan man også finde, hjernesvulster kan man også finde psykiske forstyrrelser. Ved en række hormonelle sygdomme kan man også finde psykiske forstyrrelser. Ja, nogle af dem skyldes genetiske forstyrrelser. Der har man undersøgelser, som peger på, at der altså er fejl i arveanlæggene, og det der fejl kommer i stedet. Stadigvæk er der noget meget med psykiske lidelser, så de organiske lægelige grunde er trods alt de færreste procent af de psykiske lidelser. Langt de fleste kan du ikke forklare med nogen med artefakt model og handle ud fra det. Der står det ud fra en manglende viden om, hvad selv og syge, hvad det hele er, og hvorfor de egentlig bliver syge. Det er den mindste procentdel, dem du snakker om nu. Jeg må jo sige, at det er den største procentdel. Professor Vilas Lund i København har gjort det op, og det viser sig, at organisk betingede psykoser, når vi tager demenstilstandene med, at det er den største procentdel af det. Og hvis man så indbefatter også nogle sygdomme som depressiv psykose og skizofreni,
så kommer man op i meget højere tal, og antallet af egentlig psykogene psykoser eller psykogene sindslidelser, det er et mindre tal. Prøv at det er... Du skal lige... Var det din tur? Jeg tror jo ikke, at mange bliver psykisk syge på grund af mange på kærlighed. Fordi jeg har tit tænkt på, altså... samtidig så har jeg på fornemmelsen, at folk uden for de psykiatriske, de er mere skøre, end der er indenfor. Ja. Der har jeg tænkt på, altså, der er mere kærlighed, fordi sådan nogle mennesker bliver hurtigere. Jeg er enig, jeg tror, det er en meget vigtig faktor. Det tror jeg også spiller ind over for lægelige sygdomme i det hele taget, over for alt slags sygdomme. Der tror jeg da nok, også det man kan sige, kærlighed og det vi kunne kalde interpersonelle relationer, spiller en stor rolle. Det har for eksempel vist sig, at for eksempel kræftlidende, mennesker med kræftlidelser, at hvis de kommer i et miljø, som er... venligt og imødekommende og stimulerende og positivt, i stedet for den triste, håbløse tilfære til opfald, som ofte omgiver kræftpatienter, så viser sig, at der er nogle af dem, som direkte kan komme sig, selvom man regner med en uhelbredelig kræft. Så det, jeg tror, det er rigtigt, at det spiller en stor rolle. Så havde du et spørgsmål. Ja, det vil sige, at jeg også mener, at kroppens tilstand er vigtigt. Så man tænker, at man er fordelt i lønskab. Jeg tror, det er væsentligt, ja. Hvis man tror på, at man ser dårligt, så bliver det. Ja, jeg tror, at sådan kan det bestemt også gå. Begge veje. Du havde spørgsmålet bag. Ja. Det får jeg tænkt på, at folk til at vide om, det er dårligt, hvad jeg skal sige til, fordi hele problemet omkring psykopati, det er et meget stort og meget vanskeligt problem, men jeg tror da nok, der kan gøres meget også for psykopater, og det bliver nok mere noget i retning af en psykopædagogisk indsats, der skal gøres over for mennesker, med det, vi kalder psykopati. Ja. Nå, havde du et mere, du lige skulle have i samme ting? Jeg mener, at Ja, det er rigtigt. Det var også noget af det, Dag Rademacher var inde på her. Erik, havde du et kort spørgsmål her? Ja, det som vi vil have, det er, jeg vil meget, meget gerne bruge netop Flaks, den hans viden, og der er det, vi kan centrere netop din viden fra evangeliet, og også med henblik på de sjælelige lidelser, som mennesker har. For eksempel ud fra fortællingen af den underånd, for det vi arbejder med, det er netop den underånd, kan vi fordrive den underånd. Vi har den også i løgnerne, altså det er et centralt tema. Ja. Så kan vi holde os fast på, ellers kommer vi meget, meget let ud i steder, hvor vi slet ikke snakker sammen mere. Ja, men jeg synes, det er et godt billede, som datidens mennesker brugte at sige, at det var fordrivelsen af en ond ånd. Det gør vi jo stadig. Ja. Jeg gør det stadig, det gør du da også, gør du ikke? Vi har lige et kort spørgsmål her, så holder vi en pause lige efter det. Det var lige, vi har et par enkelte gange før, du tankerer et spiritisme. Ja. Jeg ved ikke, om du tror på det. Jeg ved heller ikke, om jeg selv gør det. Til en vis grad, jeg tror ikke afvist det hele. Men på den anden side, synes jeg, det er så meget, som ikke rigtig passer. Hvis man nu går til et spiritistisk møde, og så er en eller anden person går i trance der, så kan vedkommende faktisk stå en time og tale. Det flyder fra munden af det, uden manuskript eller nogen ting. Og det har man jo ikke ret mange gange kunne se den foredragsholder kunne gøre. Så har man også hørt, når, hvad skal jeg sige, det kommer døde til stede eller lignende der igen, så er det gerne
bror Michael, eller søster Helena, eller et eller andet. Det er jo ikke noget, der siger ikke noget. Nej. Og jeg har aldrig set det her ved spiritisme, det her, hvad skal man sige, protoplasma, ikke sådan, man kan, og det flyder ud af. Ja. Hvordan det foregår, jeg har gået der i nysgerrighed. Jeg vil gerne se, hvordan jeg kan ikke forklare det, men jeg kan også se, jeg synes heller ikke, det er, hvad skal man sige, det er sådan, man kan sige, det er rigtigt. Jeg ved det ikke rigtigt. Nej, jeg må sige, det er netop det, der synes jeg også er vanskeligt at gøre sig nogle helt klare forhold. Jeg tror, der er alle mulige grader af påvirkning fra øvrige side til noget, som kun stammer fra medies ubevidste sjælliv og egen fantasi. Jeg tror, der er alle muligheder derimellem, men der er i hvert fald beretninger om forbløffende tilfælde, hvor folk har kunnet genkende den afdøde, der manifesterede sig på ord og vendinger og på viden om ting, som mediet ikke kunne vide noget om. Jeg vil være tilbøjelig. Jeg personligt, hvis jeg skulle aflægge en bekendelse, så vil jeg sige, at jeg tror det, at det forekommer, at der er kontakt fra åndelig side og her til vores jordiske verden. Men jeg tror ikke, at hver trancemedium hver eneste gang er et redskab for ulæg i intelligens. Hvordan ser du så på det her? For det hører man jo også tit, hvordan et menneske i søvn eller lignende kan gå ud fra sit legeme og kun forbundet med, hvad de kalder den astralstreng eller noget livsstreng. Sølvsnore. Nej, jeg er sølvsnore. Ja, det kan jeg også bare sige. Jeg ved ikke rigtigt, er det, hvad skal man sige om det? Der er jo også mange, der siger, at det har været med til det. Der er også nogen, der siger, at nogen der er også om Elias der. Der er også nogen, der siger, at det har været en rummand fra et eller andet slut. Ja. Det er sikkert det, der er sket der. Ja. Det er så mange ting, men vi kan da godt sige, at det er mere mellem himmel og jord, end vi forstår. Det tror jeg roligt, vi er alle sammen. Ja, det er vi helt klart. Ja. Jeg tror, vi skal holde den på. Så vi er rigtig glade. Ja. En gang, da disciplene sejlede på Genesarets sø, der var der et voldsomt stormvejr, og der så de pludselig Jesus komme gående på vandet, og Peter råbte til ham, Herre, sig til mig, at jeg skal komme ud til dig på bølgerne. Og så sagde Jesus, kom. Og så steg Peter ud af båden og gik hen over vandet. Men pludselig så kom han til at kigge på vandet og hvad det egentlig var, han var i færd med. Og så begyndte han at synke. Han mærkede, at han sank. Og så råbte han, Herre, frels mig. Og Jesus greb ham ved hånden og ledte ham op i båden igen. Og så sagde han til ham, hvorfor tvivlede du? Du lidede troen. Jeg ved det ikke, men det faldt mig ind. Jeg har det næsten på samme måde. Jeg synes, jeg forsøger at gå på bølgerne. Hvad mener de om Franks drømmetid? Hvad mener de om det? Jo, det... Tror de på drømme? Tror de på, at... Hvad er det? Ja, det er ikke at forklare en egen oplevelse, eller gå i rette med sig selv, eller sådan noget. Ja, jeg tror, der er mange elementer i det. Jeg tror, i drømme tror jeg, der er dagrester af, hvad man har oplevet om dagen. Men jeg tror også, at drømmenes indhold eller handling, så at sige, kan være bestemt af dyberliggende ting i sjælelivet. Og jeg tror, der er bestemt på, at man gennem drømmene har en vej til at blive klar over, hvad der bor i at finde. Også drømme sådan en forvarsel. Ja, det er der jo også beskrevet eksempler på, at der ikke alene går fortiden ind og dagrester, men der er også dem, der siger netop, at på en eller anden måde kan også fremtiden spille ind. Og nogen kan overbevise og fortælle, at de har drømt noget i forvejen. Det er altså meget en realitet. Ja. Altså, drømmer noget, som så sker. Som sker senere. Ja.
det er jo meget spændende, fordi vi er jo bundet til vores tidsbegreb, sådan at vi altid forestiller os, at fremtiden eksisterer slet ikke, så den kan vi ikke vide noget. Men det er jo netop det, der er det spændende ved det, om det, hvordan det hænger sammen. Altså inden for nogle af de mennesker, som altså det er noget om reinkarnation, og der betragter jeg sig nok mere som åndsvidenskab end en tro. Ja. Altså de opererer jo sådan set også med fremtid. Ja. Og ved åbenbart selv noget om, hvornår de er færdiginkarnerede, og hvad de skal være i det næste liv, eller hvor de skal være, og ja, om de skal være mand eller kvinde. Ja. Ja. Det er meget spændende emner, synes jeg. Hvis jeg høres lige så dårligt dernede, så ser det jo sort ud. Ja, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jeg ved det ikke, men det er da rigtigt, at det er der teorier om, at sjælen om natten frigør sig og går ind i åndelige dimensioner af drømmene. Det er sådan lidt fordrejet rester af, hvad man oplever derinde. Det ved vi ikke. Eller om det hænger sammen med noget mere neurofysiologisk noget, og noget, der foregår i selve centralnervesystemet, og specielt i hjernen, om den ligesom ikke falder helt til ro. Og så koge nogle brokker op af erindringer og sådan noget. Tilstedeværelsen i kraftige elektriske felter, for eksempel beskæftigelse på et stort elværk, kan det få psykisk indflydelse i længden? Ikke hvad man altså vil have. Altså en form for arbejdsbeskæftigelse. Ja. Ikke hvad man vil have, men der er jo mange, der har talt om det, og vi har derude i Middelfart haft nogen, der arbejdede på en børnehave derude. Den ligger lige under nogle højspændingsledninger. De gjorde meget vrøvl over deres arbejdsplads og mente, at det gav nogle tjener, men jeg ved ikke noget om det. Nå, det er jo godt lige lidt spørgsmål. Nu ved du, altså, vi har noget det her, det fysiske legeme. Ja. Og så har vi noget det her astrallegeme. Mm-hmm. Så jeg spørger, om det ikke er nogen til at have set noget til det. Der var lige en ting til. Så siger vi, det står jo mange, det er Gud er kærlig. Man må vel samtidig sætte spørgsmålstegn ind, når man ser, hvordan det ser ud i verden, hvordan mennesker torturerer, altså hvordan de atombomber, og hvordan det hele ting, det er ikke dårligt. Men altså, det hele går lort helt rævende over, hvad atombomber og sager. Men når det er en Gud, det er så en mennesker, hvorfor sanser han ikke noget af det? Jeg ved godt, du kan ikke svare på det, men det er sådan, man kan godt samtidig få det, komme til at tænke på det. Mennesken, det er ikke Gud, der laver ravage. Mennesken, de kan jo ikke gøre noget, hvis Gud han siger, at det skal være anderledes. Det gør noget. Der er jo nogle kommentarer. Nej, ikke anden den, end at det er en anfægtelse for mange mennesker, at de ligesom siger til sig selv, at når Gud er almægtig, hvorfor bremser han så ikke, hvad der foregår, og de kommer i tvivl og vanskeligheder ved det? Men man kan måske se det som en del af livsprøven, at også skulle stå det igennem. Det er en svær livsprøve for mange mennesker. Ja. At Gud ligesom skjuler sig. Der står et sted i skriften, at Gud er en Gud, der bor i mulvet. Der står også andre steder, at Gud er død. Ja, det har Nietzsche sagt. Ja. Den rettroende kristen vil sige, at Gud er død for os. Ja, sådan vil man da tolke det, når man går ind for
for karmatro, at det er en, at de lidelser, vi møder, at det er en slags gengældelse for, hvad vi har gjort tidligere, og en opdragelse til større fuldkommenhed. Jeg synes ikke, det hele holder stik, for det er kun nogen, det går ud over. Det er ikke hele menneskeheden. Det er kun nogen, det går ud over. Ja. Det er ikke menneskeheden selv, det hele, det går ud over. Det kan jo være, at det er ikke nogen, som har betjent. Jeg vil mene, at alle mennesker bliver der prøvet på en eller anden måde. Det er bare forskelligt, og man kan da godt synes, at nogle mennesker bliver udsat for frygtelig mange lidelser, og andre ikke for så mange. Men der er jo ikke nogen, der ved egentlig, hvor meget altså naboen lider, og hvad, det er, hvad der er vanskeligt for den person, det behøver jo ikke være vanskeligt for mig. Og så vokser man vel også igennem lidelsen, og bliver netop til en mere fuldkommen menneske. Hvis det er krig og sult, så er vi jo egentlig kommet i skolen som om, at det er nok, der bor her i dette land. Der var et spørgsmål her. Ja. Jeg har svært at finde ud af tingens rækkefølge, for eksempel. Det må også være noget, der udløser en ny karma. For Jesus har ikke gjort noget. Alligevel blev han korsfæstet. Ved han så under korsfæstelsen, når han ikke havde den onde karma? Eller... Jeg synes, det er et meget vigtigt og meget spændende spørgsmål. Og der blev stillet det spørgsmål, at hvis vi ser karma som en straf for tidligere forsyndelser, de karmiske lidelser som straf for tidligere forsyndelser, når nu Jesus blev korsfæstet og døde på korset, hvad havde han da begået? Eller havde han begået noget, som fortjente en sådan straf? Og hvis ikke han havde, kunne han så lide på korset. Og der bevæger vi os måske ind mod noget af det, som er det allerdybeste og mest mystiske, kan vi næsten sige i kristendommen. Om det er muligt for et menneske frivilligt at gå ind under lidelsen, som man ikke har fortjent. Og om dette frivillige skridt kan komme andre til gode, måske. Jamen, det er jo for vores skyld. Ja. Ikke? Netop. Ja. Men vi ved selvfølgelig ikke noget om hans tidligere inkarnationer. Nej. Der var et spørgsmål bag. Nej, jeg vil bare sige, der står jo netop i vand fra Moulyset, at han valgte selv. Han blev stillet over for to minutter enten og bede for hans bror, altså for Satan eller... Det er jo en forklaring. Ja, det er rigtigt. Ja, han havde glemt det pålæg, han havde fået, og afvist det som en fristelse og bedt for nogen. Der tolker man så altså korsfæstelsen som lidelse for en ufuldkommenhed i Jesu liv. I vandrer mod lyset. Men måske er der... Det jeg peger på, det er så det ophøjede mysterium om det er muligt at påtage sig lidelse for et andet menneske. Om vi kan sige, at han gik i mit sted. Ja. Men jeg giver ikke nogen færdig løsning. Jeg siger kun, at det er også en tanke værd. Du har et spørgsmål. Nå, jeg mener, hvis det skal passe, hvad han selv siger, at jeg er bedre end det, som hans bevidsthed er meget bedre. Det er måske, at jeg har det. Men det vil kan jo altså ikke lide. Men han råbte på korset, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Så ville det næsten være et skuespil, kan man sige. Men jeg tænker, at da han gjorde det, så sendte Gud nogen af hans bedste og lignede hjælp ham, og de tog smerten fra ham, så han havde ikke mere smerte. Ja. Hej.
taler om spiritisme, står der ikke i Bibelen, at det er syndigt at påkalde ånden? Jo, det står der i det gamle testamente, at vi må ikke gøre spørgsmål til de døde, står der. Men jeg synes også, det peger på, at Bibelen så ligesom forudsætter, at det kan lade sig gøre. Fordi hvis man siger, at du må ikke drive ord, så kan det faktisk lade sig gøre at drive ord. Og hvis man siger, at du må ikke gøre spørgsmål til de døde, så kunne det tyde på, at der også var en mulighed for det. Så kan man så spørge, om det bud, som findes i Moseloven, også gælder i dag. Det er ikke en del af de 10 bud, men det er altså en del af det, man kan kalde Moses borgerlige lovgivning. Og der kan vi så sige, at vor Herre mester selv på forklarelsens bjerg talte med Moses og Elias. Og han selv viste sig for disciplene, da han var død. Så. Der var et spørgsmål der. Man siger, at det er Guds vilje, eller man siger, at Guds vilje sker. Det er et udtryk, man absolut ikke gennem. Den Guds vilje, der skal ske, skal den ske, manifesteres af Gud, eller manifesteres gennem mennesker? Ja. Når man siger, at Guds vilje sker, må det ikke det så ofte har et forbillede i Jesu bøn i Getsemane have, hvor han anede, hvad der skulle ske, og hvor han knælede ned og bad i angst, far, tag denne kalk fra mig. Og så tilføjede han, dog ske ikke min vilje. Og så bad han 3 gange, og så... Hvad er din opfattelse? Jeg tror, det skal, hvis jeg vil bruge udtrykket ske Guds vilje, eller Guds vilje ske, eller når jeg beder bønden Fader vor, og så siger jeg, ske din vilje som i himlen, så er det så også på jorden, så betyder det, at jeg giver mig ind under Guds vilje, og jeg ønsker, at hans vilje skal ske, også selvom det skulle stride imod, hvad jeg i øjeblikket opfatter som mit eget vel. Der er noget forkert i det her, fordi vi har brugt det som vildighed, mens at nogen gør et eller andet slemt, så siger de, det er allers vildighed. For vi er næsten ved at bruge, det var Guds vilje, og selv i kredsen her, at Gud bestemmer på forhånd for os. Vi har ingen magt til. Det er det, der er en rigtig. Ja, ja. Jo, det forstår jeg bare. Vi kan godt give os ind, men give os fuldstændig hen. Det tror det ikke er nødvendigt. Så er vi borgerne. Ja, men ja, vi kan vel næsten. Altså det er jo noget af det, der falder os svært at gøre. For vi vil jo helst have vores egen vilje. Det skal gå sådan, som vi ønsker. Og mange bønder til Gud, det er jo, vi forsøger at bestå med himlens port med ønsker om, at det må. At verden må indrette sig sådan, så det lige passer mig. Og der tror jeg, det er en god tilføjelse at komme med din vilje ske, at ikke som sådan en slags, hvad skal vi sige, give dig op eller hvad, men altså ligesom en accept af, at det højeste væsen har herredømmet over sin skabning. Hvis folk til mennesker arbejder også med teorien om, at de selv skal være positive i det, de gør. Det vil sige, at de tager selv noget positivt og lægger i den tanke, og den gerning, de gerne kan udføre det. Det vil sige, at de giver noget til det selv. Og men hvis vi siger, at det går nok dårligt, så går det dårligt, og siger de, at det går godt i morgen, så går det godt. Der får vi den menneskelige vurdering ind. Ja. Eller en tilsætning fra det menneskelige. Ja. Men det synes jeg, at der er meget at tænke over i det her. Og jeg er heller ikke sikker på, at det står i modstrid med en forestilling om at give sig ind under Guds vilje for det. Kunne jo nok være Guds vilje, at vi skulle gøre sådan.
give jer selv til det, vi laver. Nu skal vi lige have det først. Jeg tænker, at der er mange herinde. Det er ikke ret mange dage siden, vi så en film i fjernsynet. Det er jo om urhavet, jordens tilblivelse og det hele. Hvis det er som den film, altså vi udvikler, ja, det råber jo fuldstændig ved skabelsesberetningen. Ja. Videnskaben siger noget, og religionen siger noget andet. Ja. Jeg ved ikke, om du selv har set den, men det var... Jeg synes, det var en meget interessant film at se. Ja. Men der tror jeg, at når det drejer sig om den slags ting, der tror jeg, at naturvidenskaben kan sige noget klarere end en Bibelen, for jeg tror, Bibelens gamle beretninger, jeg tror, det er mere en slags legender eller billeder, der skal vise noget om Guds forhold til sin skabning, men ikke skal belære sig om naturvidenskabelige ting, sådan som man kan sige, at vi kunne se bort fra alle naturvidenskab, og så koncentrere os om at læse, hvad der står i Bibelen. Jamen, hvis vi opstår på den måde, det viser det, så er det der beskabelsesberetningen. Og udskabte mennesker i sit billede. Det kan vi da ikke vide, om vi alligevel ikke er skabt i Guds billede, selvom vi er blevet til. Det står jo, det gjorde han jo til at begynde med. Her er det jo indcellede dyr og så videre, ja. I det celledeling og lignende bliver udviklet sig op igennem tiderne. Men jeg personligt tror altså ikke på, at skabelsesberetningen skal foregive at være en slags videnskabelig beretning om, hvordan jorden er blevet til, eller mennesket er blevet til. Jeg tror, det mere skal sige noget alment om Guds forhold til sin skabning, udtrykt i de forestillinger, som var gældende, dengang de beretninger blev skrevet. Det kan jo heller ikke nytte noget, hvis Gud i dag ville tale til menneskene og sige noget om, så måtte han bruge det sprog, som de forstår. Han kunne ikke udtrykke sig i noget, som om 4.000 år ville være anerkendt som videnskab. Det ville ikke give os nogen mening. Og hvis Gud havde talt om evolution og urhav og sådan noget, så havde datidens mennesker ikke forstået et hak af det. Så var Bibelen, så kunne man først læse Bibelen nu, og alle de mellemliggende år havde man ikke kunne få noget af det. Så jeg tror, den på ret barnlig vis beskæftiger sig med tingene, sådan som de umiddelbart tager sig ud for os. Ligesom når der står, at solen går op og går ned. Sådan ser det ud for os i dag. Men det skal ikke være en beskrivelse af, at jorden egentlig er flad, og solen bevæger sig helt over sin himmel. Det er ikke noget vist videnskabeligt i det. Det bliver da næsten synes, det gør. Jeg tror da ikke, det er sådan lige nogen, men jeg tror ikke, det er en science fiction. Jeg tror da nærmest, det ligger et stort videnskabsarbejde i, inden det er sat op. I hvilket? Ja, i filmen, altså. Ja, det tror jeg da gerne på. Ja da. Du havde et spørgsmål. Og det var det der med viljen. Om ikke det kunne være et spørgsmål om, for eksempel med meditationer, når så langt inden man føler, at man har forbindelse, og så bliver der andet i vinden lidt. Men det siger, at der så sker til sin egen, at man føler, at man skulle gøre det. Ja. Så vil jeg nok sige, at det er Guds vilje, hvis man har den dag, at det er ham, der virker. Hvad er det, der kan man gøre sådan? Jo. Hvorfor siger man altid, at han er om Gud? Det er ikke det, jeg mener. Det er det kvære begyndelse. Ja, du har spurgt. Og det er nærmest til at se nogle af de spørgsmål, der har været. Antroposoffer og teosoffer betragtede sådan set snakken med videnskabeligt sprog. Hvor herres laboratorium, sådan denne side i tilværelse, hvor han er ved at skabe mennesket, i sit billede. Gud er ikke færdig med at skabe mennesket. At netop hele karma og hele udvikling er en skabelse af mennesket. Hvor i dette laboratorium, der findes en række bundfældninger, altså krystallisationer, som vi kan sige, denne side tilværelse en række oplysninger, en essens næsten kemiske mekanismer, på samme måde som stoffet, som på et tidspunkt er masse, og den anden tidspunkt er energi, der finder vi hele tiden disse kosmiske, rytmiske processer igennem. Og det kan gøre bandsat ondt at være i det laboratorium, hvor vi skabte gudstrinet. Og det må vi altså acceptere alligevel og sige, det må altså være en eller anden. Vi må holde det ud. Og så kommer det, at det, der skabes, det er mennesket, ikke alene er levende, men også bliver åndsbevidst, og selv så på et tidspunkt begynder at arbejde med.
Lad os elske de næste som dig selv, siger Jesus. Det mener jeg faktisk, at det må virkelig være en livskraftig menneske at lære selv at se. Det mener jeg. Hvad kræfter er det? Er det ikke Nej, fuldt dig ikke helt. Men noget kan jeg også føle mig til ham. Specielt med det positive. Det er nok svært at høre nede i den anden ende, hvad der bliver sagt. Er det et spørgsmål om, hvad der ligger i at elske sin næste som sig selv? Ja, jeg mener også, at man må have selvaccept for det der. Det kan jo ikke nødvendigt, at man bare er autoritetstro, eller man må have en vis portion selvaccept og acceptere sig selv. Ja. I gamle dage ville man nok have sagt, at det er der sammen mere nok af selvkærlighed. Men jeg tror nu, det er rigtigt, at det kan nok være en problem. Jeg tror, der er mange mennesker, der netop ikke holder nok sig selv på en måde. Og at de i virkeligheden er ude af stand til at elske deres næste, fordi de heller ikke bruger sig særlig om sig selv. Får du et spørgsmål? Kan du ikke forestille dig, at skabelsesforretningen er foregået længe før jorden blev skabt, og så er det på det kosmiske plan? Jo. Ja. Og så først senere er kommet til jorden som ja. Tilbage til året. Det er jo Gud. Der er mange religioner, der taler om Gud. Hvorfor skal man forflage en islam ved at kalde noget Jesus og noget Gud og noget med at hente på hans sønner og så videre? Hvorfor skal man lave det til vore personer? Hvorfor kan man ikke blive ved med at kalde det Gud eller guddom? Jo, men det synes jeg da også, man kan. Jeg vil da heller ikke sige, at jeg tror ikke, at Jesus har opfattet sig selv som den uendelige guddom, men snarere som hans repræsentant her på jorden. Det er guddom. Ja. Hvad var bedst? Hvert sprog har sine navne. Ja. Jeg skal ikke give mig ind i overvejelser om hvis religiøse overbevisning, der er den bedste. Forskellige regioner er vel også dannet ud fra de forskellige forhold, mennesker har levet om. Geografiske eller... Ja, hvad ved jeg? Altså, det er jo svært at ligesom nok at have den samme tro, hvis man bor på Grønland, som... Ja. Det manifesterer sig på forskellige måder. Jo, Gud har vel tænkt mennesker, man kan sige fremtrædende og hovedpersonligheder, som er blevet religionsstiftere til verdens folkeslag på forskellige tidspunkter for at vise en måde til efterfølgelse, og som selvfølgelig passer til det samfund, hvor de er absolut. Nu inden for muhammedaner, altså troen er faktisk, den er kontant 5 gange dagligt. Hvad præsterer vi på det område sammenlignet? Ja, det må vi nok spørge. Nej, hvis de ligger og tænker på det her med 5 gange om dagen, og vi kommer der hver søndag, og så virkelig tænker ikke, så er det nok lige svært.
tror ikke, at mængden betyder noget. Jamen, bare hvor har man også Jesus i den samme person? Det er ikke så meget. Han er da ikke det. Det er det, jeg har sagt. Ja, du har et kommentar. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til foredragsholderen? Hvordan ser du begrebet besættelse? Ja. Jeg vil sådan sige, at i det daglige regner jeg ikke med det, men jeg kan jo ikke helt udelukke, at det kunne forekomme. I hvert fald så har vi jo Bibelens ord for, at ånder kunne besætte menneskene dengang, og at de ytrede sig som en slags sygdom. Men om det nu var datidens sprogbrug, eller om det skulle dække åndelige realiteter. Det ved jeg ikke. Jeg ved, at mange mennesker inden for den karismatiske bevægelse tror på, at sygdom skyldes besættelse af dæmoniske kræfter, og at de kan uddrives ved eksorcisme ved bøn og djævelbesværgelse. Men jeg personligt giver mig altså ikke af med det. Hvor kommer dæmoniske kræfter fra? Er der nogen, der vil nå med? Det er også sådan, at hun definerer det nok, synes jeg. Ja. Har I ikke nogen der? Er det ikke samtidig, at man har en menneske, som ikke er rask, som opbyder en kraft, som vedkommende faktisk ikke er fysisk i stand til at opbyde på noget af hendes tidspunkt? Jo, det psykisk lidende mennesker kan det nok være voldsomme, men det kan, det afspejler vel snarest, at de er i affekt af bange eller ophidset på en eller anden måde. Giver dem de voldsomme kræfter. Sådan er det jo også, hvis vi er i livsfare, så ser man jo også, at vi kan råde over kræftreserver, som vi ellers næsten ikke synes vi havde. Jeg tror, vi har dem i os, men vi kommer ikke ud til grænsen i det. Vi bruger dem ikke. Og så kun når vi er nød og til nød, så anspænder vi alt vores kraft. Vil det ikke være sundt at komme ud til grænsen i gang med? Det ved jeg ikke. Ja. Hvordan er vi stort set har udtømt de spørgsmål, der er. Jeg er helt sikker på, at jeg synes, der er kommet så mange spændende og interessante ting frem, og jeg er overbevist om, at hvis vi delte os op i små grupper, så kunne vi diskutere til den lyse morgen. Der er mange synspunkter, der er blevet fremført. Jeg har langt fra svar på det hele. Jeg må sige, at jeg holder mig til Lessings ord. Han beskriver, at hvis Gud holdt den absolute sandhed i den ene hånd, og den evige søgen efter sandhed i den anden hånd, og han så sagde, at vi måtte få lov til at vælge. Så siger Lessing, jeg ville vælge den evige søgen, for den absolute sandhed, den er for dig alene.